alle sammen, og velkommen til Det er dumt ikke at gøre, episode 3. Hvis du kan lide at se med og synes, det er hyggeligt, så synes vi, at I skal subscribe. Følg os på alle kanaler. Vi hedder det samme alle steder. Yes, super easy. Og så skriv en kommentar med, hvor du er, når du lytter, og hvad klokken er, når du ser den her video. Har du haft en god uge, Lærke? Ja, jeg synes, jeg har travlt. Okay. Jeg plejer ikke at have travlt, men når jeg så endelig har planer, så ligger de alle sammen samtidig. Så Ja, sådan jeg lidt, kender. Ja. Kender. Hvad har du lavet? Jamen, jeg planlægger et bryllup. Ja. Det er det, der tager meget tid. Det tager meget tid, jo. Ja, så Er det sådan noget blomster, 70.000 kroner? Nej, men det er mere sådan, vil vi lige have lavet den her ændring, så skal vi lige 25.000 mere. Ja. Vi vil gerne lige have lidt, vi vil gerne stryge. Det var vores sådan, Ja. favorit. Og så er man sådan, kun 20.000 for en sang. Nå, det skal jeg ikke tænke på. Altså, så det, man skal Okay. ligesom lige... Ja, det er en Dyrt. kæmpe industri. Er det stryger der. i kirken, eller hvad? Er vi så ekstra? Vi skal ikke giftes i kirke. Hvorfor ikke? Salmer gider vi ikke, Nej. og der er ingen af os, der tror på alt det. Nej. Så, Men, kommer ved du så ikke, til at være hvad en det præst eller en type? Det er ikke en præst, det er en, der er sådan autoriseret... Er du en type? En type. En, der er præst, eller en, der interesserer sig meget for præsteagtige ting? Nej, faktisk ikke. Type er ret sindssygt. Og vi ved en type. Uspecificeret. Jamen, vi er jo Min ude onkel i, er en type. om det er en anden, der skal lide os. Alle onkler er en type. Ja, alle onkler er typer. Ej, det skal være en, der er sådan godkendt af kommunen og sådan noget. Altså, Nå. det er sådan noget mærkeligt noget. Nå. Så skal du ansøge, men du må først ansøge, når der er under 4 måneder til dit bryllup. Så det er først nu, man kan ansøge. Hvor stressful. Hvorfor? Det er sygt først, jeg ved det ikke. Nå. Altså, så vi har jo så først nu kunne gå i gang med den proces. Okay. Ja, okay. Så vi har ikke fået bevilget en endnu. Har man så bare håbet? Det er bare at håbe, at det går. Nogens onkel At har nogen er sådan, Er det vi ikke gør noget med, at man kan få den autoritet? Det er jo ved at det, vi søge? gerne vil. Vi vil jo gerne have nogen, Selv? vi kender til Ja. det. Men så var vi sådan, den eneste, sådan, vi synes kunne være sjovt, det var Melissa. Men Det er Melissa, hun græder jo, hvis der er mere end 2 mennesker, der kigger på hende på en gang. Okay. Så Gør altså, hun? ja, hun er du sindssyg. Altså, hun kan ingenting. Fedt at vælge at være en offentlig person. Nej, men hun kan slet ikke. Altså, det er sådan noget, hendes kæreste skal jo gå tur, når hun skal filme en story. Altså, så han ikke er der og sådan noget. Okay. Nå, Ja. Okay. Så det kommer ikke til at ske. Må jeg ikke fortælle Lærke historien om flyveturen til Malaga? Jo. Det er... Lærke Benson. Sigge, Lærke jeg kommer lige Benson. ind, jeg skal til at fortælle Lærke historien, min yndlingshistorie om os tre på en flyver til Malaga. Og det vil jeg Ej, jeg næsten vil ikke høre ud Hvad af. hedder det? Jeg tror, det er en af de gange i mit liv, jeg sådan har grint mest. Ikke? Og jeg ser også sådan allerede nu helt sådan rødmos ud, bare for tanken om det. Men vi skulle til Malaga for at lave en musikvideo, ikke? Ja. Os tre. Og så på det her tidspunkt, der tror jeg, vi havde hængt ud måske 1,5 år eller sådan noget, hvor vi bare sådan, ligesom nu, været sammen hver eneste dag. Ikke? Og man føler sådan, så man har meget godt tag i, hvem gutterne er. Så kommer vi ind, og så sætter vi os på række og række den her flyver, og vi har ligesom hver vores skærm, du ved, og jeg ser sådan ret hurtigt, jeg ser en romantisk komedie, et eller andet fuldstændig fjollet med et lyseblåt cover, ikke? Og hvad hedder det? Sigge sidder og ser en eller andet director's cut af noget Marvel, sådan noget sort-hvid udgaven af noget Marvel, ikke også? Og så kigger jeg sådan over, og så Dannys skærm er sådan noget, et foredrag, kan jeg se. En mand, der står ligesom på sådan en universitet, du ved, og fortæller noget, det klipper til sådan nogle sort-hvid optagelser af krig, og sådan noget. Jeg bliver hvad fanden er det? Du ved ikke? Og så halvvejs gennem flyveturen, så slutter hans optagelse der, siger jeg, hvad så du? Så siger han, jamen det var noget med 2. verdenskrig. Jeg elsker 2. verdenskrig, siger han så mig. Fan. Jeg er Jeg er fan. kæmpe fan af 2. verdenskrig. Og kender du det, hvor jeg var sådan, indtil videre, jeg havde kortlagt Danny, min ven Danny interesserer sig for damer og popomkvæd i den rækkefølge. Og alkohol. Ja, måske, hvis han når det, men ellers er det damer og popomkvæd. Og så siger han sådan, at han har været i Auschwitz, og han har læst bøger, han har været til foredrag og sådan noget. Og så i mit hoved var jeg bare sådan, wait, is he secretly smart? Nej, tror jeg ikke. Nå, men det var det. Det var virkelig lidt sådan, han for sidder og langt. fortæller mig om alt det her. Men så, mens han så fortæller mig om de her foredrag, han går til, kommer lige så tilbage. tager han hånden ned i den der lille lomme, der er i sædet nej. foran, og Ja. tager en cola-dåse op. Jeg ved, den er tom, den her cola-dåse, fordi det første, han gjorde, da han tager sådan noget, bare åbent og bare bælten. Så den er i hvert fald tom. Mens han kigger mig i øjnene og fortæller om hans interesse fra 2. verdenskrig, så drikker han, og så får han en snus. Dernede. Nej! Og så går han, and we're right back to stupid. Du var sådan der... Jeg var virkelig bare sådan, er han hemmelig klog? Nå, nej. Nej, det er han ikke. Jeg tror, han er klog på mange områder. Ja. Altså,
snus. Ikke snusen. Fuck, mand. Ja, det tog mig 45 minutter, før jeg fik vejret igen. Det er et af de øjeblikke, kommer til. Du ved, den dag, jeg skal have fra. Jeg tror, det bliver noget, der flasher forbi mine øjne i sådan en Danny, der... Altså, jeg tror, straight up sådan har noget, du der tår i bliver øjnene i en time. Jeg var helt færdig. Jeg har aldrig Det set dig var- grine så hardcore. Så sjovt. Ej, det var fandme grineren. Det var Ja, bare men en det var det der setting, hva'? lille sådan... Også fordi du kiggede på mig på en anden måde der, da du spurgte ind til det. Man kunne se på, at han var sådan imponeret over min hjerne for første gang. Sådan, Nå, Ja, venner, nu er vi endelig... jeg har fået lov til at bestille kaffe den her gang. Thank God. Eller jeg lå ikke Anker gøre det den her. Det tror jeg Fordi Thank ikke. God. sidste gang, der drak Danny en kaffe med 5 espresso shots i. jeg ville hellere have haft den, du har bestilt sikkert nu med MDMA og rom i. Ja. Ja, For jeg fik det 100%. fuldstændig sindssygt af den der kaffe. Hvad har I lyst til at snakke om i dag? Jeg vil sige, vi spillede 3 koncerter i weekenden. Og Tavligt. og den sidste spillede vi i søndags. Det er rigtigt. Så jeg har monster svært ved at finde ud af, hvor fanden jeg er henne. Altså, og hvad en er ugedag helt det er, og sådan noget. Bankede bare lige 3 shows af, der er mig og holdet. Mm-hmm. Og sluttede af til sådan en sommerfest en søndag. Så kom hjem fra tur om mandagen, og så tog jeg bare direkte med mine børn i Knuthenborg Safari Park, og sådan faldt i søvn, mens jeg kiggede på ulve og sådan noget. Fandme fedt, det der med. Er det et godt sted? Ja, det synes jeg kraftede med. Jeg har aldrig prøvet det før, men det der med, vi havde sådan ligesom en hytte, hvor du sover med Jamen, jeg har ikke været der, men jeg ved, hvad du snakker om. hvor man sover ud til ulvene. Nej, det lyder jo, der er lidt også sige. sådan- er det ikke glas? Et stort glas Jo. panoramavindue, hvor du ligger så falder i søvn, og du kigger på ulve. Det er fedt. Det er eddermame fedt. Det vidste er jeg ikke fedt. ville være, men jeg fik det sådan en helt sådan sejt. Min familie var over det meget hurtigt. Jeg kunne mærke, jeg kunne godt have siddet nogle 8 timer. Det var ikke for børnenes skyld, de var Nå, der. men de synes alle dyr er de andre, men for jeg sad bare og så på de der hvide ulve og følte, sådan, at de forstod mig. Det var, jeg ved ikke hvorfor, det gik rent ind hos mig. Du skulle også godt være lidt sådan en ulvetype. Jeg er måske lidt en ulvetype, altså. Ja. Det vidste jeg heller Skulle ikke. tage og købe sådan en t-shirt der. Ja! Mange af mine tekster, lad os være ærlige, hører hjemme på sådan en ulve-t-shirt. Der er aldrig med meget. Den danske mandlige Taylor Swift. Den mandlige Taylor. Ja. Ja. Det kunne så nemt have gået In a galt. night train. Det kunne så nemt have gået galt. Flashback og sådan en ulv. Der sådan... Hvad med jer? Det lyder da hyggeligt. Hvad har du lavet, Danny? Shit, mand. Jeg har... jeg har virkelig svært ved at arbejde, når det er så godt vejr. Ej, det forstår jeg godt. Jeg skulle indspille nogle vokaler, som jeg du har ikke har skrevet en gjort. sang til et boyband i Korea. Og de har Som man nu lige gør. Ja. På sådan en det har jeg jo gjort mange gange. Men så har de taget den. Hvis Og du så- godt, undskyld mig, hvis du godt, Danny, han er en af de største sange, der nogensinde har været i Kina. Mm. Nej, hvorfor bliver du da ikke mere med det? Det lyder også som en, der lyver. Nej, jeg Jeg tror... har lavet den største sang i Kina. Ja. Det lyder som det der, hvor man havde en kæreste i folkeskolen, og lå med gang, hun går på en anden skole. Er det ikke rigtigt? Præcis. Og hun er virkelig Nå, men sød. vi har sådan en, vi har en kæmpe sang derovre. Okay. Mig og nogle af mine venner, vi lavede en sang til mig, og så ville jeg ikke have den, fordi jeg synes ikke, det var et hit. Det viste sig så. Ej, det er nederen. Good call. Det var et kæmpe hit. Ej, det er nederen. Det har så 3,5 milliarder streams nu. Men det, det er jo ikke sikkert, at jeg havde fået det på engelsk. Det var på, den blev oversat til kinesisk. Nå, jeg skulle sige, har du siddet den kinesisk? Nej, Yes. jeg har gættet mig lidt frem. Ja, det ramte lige i røven. Nej, men så fordi jeg har lavet nogle ting derovre, så spørger de en gang imellem, om jeg ikke har nogle sange, og så tager jeg de sange, som jeg ikke selv har tænkt mig at udgive, og så sender jeg dem over til nogle af de folk, jeg kender over i Korea og sådan noget. Og så havde jeg sendt en bunke sange derover, som jeg ikke tænkte, jeg skulle bruge, og så er der så et boyband, der gerne vil have den. Fedt. En af dem. Og så skulle jeg så ind og indspille det. Men det gad jeg virkelig ikke. Altså, fordi solen skinnede, og studiet er ved Kongens Nytorv, så man går forbi hyggen. Men kan du ikke indspille, når det er mørkt eller sådan noget? Der er fuld, jo. Der er noget at blive fuld. Ja, jeg kan ikke, Sorry. jeg kan ikke udtale Det er noget. rigtigt. Hvad Ja. tænker Det var jeg? det mest sådan, hvad er det for et spørgsmål? Ja. Sorry. Det giver ingen idiot. mening. Men så kom jeg i tanke om, at det, jeg skal bruge til at indspille, det kan faktisk godt bare køre på batteri, altså ud af en computer. Så jeg indspillede en K-pop-sang nede på Ophelias Plads med en fadøl i hånden. Sådan. Så jeg sad Stop. under en parasol med en mikrofon sådan her, og så min producer på den anden side. Og så sad vi bare kottet Det lyder så fedt. vokaler. Så sad jeg bare og sang. Perfekt. Det synes jeg var så fedt. Det bliver kommer jeg til at svært gøre at få meget dig væk af. fra det, var. Det bliver nok det nu sådan en måde, du kommer til at gøre det fremover. Ja, Men det er jo også lidt... Hvorfor skal man have et studie, når man kan have det så Ja. fedt derude? Jamen, det har jeg så også lige aftalt nu, fordi vi tager nogle gange i sommerhus og logger ind, og så er vi sådan, okay, vi skal lige lave 5 sange. Nu har jeg en masse idéer ude, lad os lige lave det til sange, i stedet for bare et omkvæd. Eller... Ja. Så det skal vi, og så kommer jeg til at tænke på, at det skal vi da gøre udenfor. Social anxiety frygter dig. Nej, men i Nordjylland, der er ingen mennesker. at du sad på Ophelias Plads Nå, ja, og sang en sang, det tog mig ikke kvarter at lave en intro foran jer. Altså, hvad laver du? Har du Ja. set, hvad han laver på TikTok? Ja, jamen, jeg elsker det. Jeg kan elsker ikke engang fortælle dig, da jeg mødte de her gutter, så da vi lavede en EP sammen, hvor vi tog til Malaga for at skyde en musikvideo til os to. Nå,
Og så var jeg jo sammen med de her to, og vi havde der med videografen, og han var bare sådan, gutter, den der hovedgade, du ved, der hvor alle går. Gå lige derned, og så bare løb igennem den og skyd musikvideo med sådan en kæmpe højtaler med, ikke? Og jeg går med den der højtaler, og sådan, kan mærke, at jeg sådan går lidt sådan flettet ind over ved butikkerne, og sådan, har ikke helt lyst til at være, sådan kommer lige ud, når der er sådan en eller anden instrumental party-sang, hvor jeg skal vise mit ansigt. Og ellers er det bare fucking jer, der bare sådan, hjernet I har bare den der energi, hvor jeg bare, skal ikke møde dem igen i morgen? Ja, selv hvis jeg skulle det, så det er jo okay. Ej, det i udlandet, der har jeg ingen skam i livet. Fordi de kender ikke nogen. Altså, nej. Okay. Nej, i udlandet, der er jeg fucking ligeglad. Men wow. Ja. Godt men det for var dig. så fedt. Det var så fedt. Det rammer egentlig det der med at sidde og lave musik ude. Det rammer en gang med Anker, hvor vi havde lavet Børn af Natten, så skulle vi lavede en ny sang sammen, der hed Diamanter. Og så siger han, fedt, vi laver det på Stiksen Sushi. Og så var jeg sådan, hvad? Altså, så bare kommer på et omkvæden på Stiksen Sushi. Ja, det er da fedt nok. Og så er jeg sådan, okay, det lyder fedt. Jeg prøver lige at forestille mig i hovedet, hvordan det kommer til at se ud. og så møder jeg, så sidder Anker bare et bord henne på Stiksen Sushi, den der ved Tivoli. Og så den mest sætter jeg mig travle. ind, og så spiller han bare det der beat. Og sådan, jeg vil sige, det første kvarter er jeg meget sådan... Sorry, vi lever. Men så endte vi med at sidde og skrive den, og så jeg var sådan, tror du ikke, folk synes, vi er pisseirriterende? Så var jeg sådan, ej, det er dem fra Børn af Natten, der sidder og synger, det er fint nok. Og så gik der 5 minutter efter, at vi havde spist eller sådan noget, så var vi sådan, så gik vi ud. Så alle dem, der var rundt om os, de var sådan, nej, hvor fedt, I sad og skrev en sang, og hvor hyggeligt og sådan noget. Det var vildt hyggeligt at sidde og se. Hvis jeg sad på Ophelias Plads, og der sad en eller anden fyr med en mikrofon, og så sang, det skulle da ret fejre. Ja, Det er det tror jeg det også. Jeg tror, at dem rundt om mig sad også bare sådan, synes det bare lidt spændende. Det er svært at være sur på, tror jeg. Man kan jo Jeg vælge tror at ikke, lade være folk med er at gøre det sure. sådan i metroen, eller sådan, du Ja, ved, ja. Så er man også hurtigt en under type. barnedåben og sådan noget. Man kan jo holde det lidt. Men ellers... Det er surt for dig, der lidt godt kan lide dit studie. Du kan Jamen, godt... det behøver jeg ikke at gøre noget, for jeg kan også super godt lide at være i det der studie selv. Forstår Wow, gerne. okay. Forstår Det kunne jeg lige få mig til at lyde mere Relaterbart. sådan lonely og hygge. Men jeg tror, det vil... Okay, jeg siger ikke mere til det her. Jeg tror bare, jeg stopper her. Jeg er misundelig på jer. Altså, og indspil, og det lyder fedt, for det her var der jo vind på, og sikkert noget i baggrunden. Så når det, Du kan aldrig gøre det, jeg kan gøre i mit studie. Nej. Men jeg kunne lægge det ned, sådan at nu var det jo ikke min stemme, der skulle ud her. Nu rører den jo til Korea, og så gengør de det, jeg gjorde. Ja. Så den vokal kommer ikke på, det skulle bare lyde godt nok til, at de kunne høre det. Og det gør det 100%, selvom man sidder der. Det er jo også det sjove, det der, som der er mange, der lytter til musikken, ikke tænker over det. Og jeg lover, at jeg gør det her, uden at gøre det nørdet. Nej, bare nørdet. Det er fedt, Men når du nørdet. du ved, der er det jo det der med, at sådan, så der er jo forskellige kvaliteter, når der kommer til en mikrofon. Og når du ser folk synge i en mikrofon, så lyder det jo ikke, som det gør automatisk. Og det er der jo mange, der tror, det gør. Ja, det troede jeg også. Der er jo lige sådan en, at der er nogen, der kan være bedre til at indspille vokaler, fordi så kan man sætte nogle ting på. Det, man kalder en vokalchain, og så kan det lyde godt eller mindre godt. Og det... Blev du for nørdet eller hvad? Nej, Jeg kunne bare se jeres smil. Jeg viser dig en flot mikrofon en dag, som jeg er meget stolt over. Ja. Nej. Nej. Og jeg er også, Nej. altså næste gang vil jeg også have dem der på til koncerten. Inden jeg sådan, Ja, det skal du jeg have. fik total FOMO. Sigge har jo bygget vores liveset, så tjekket, at man er aldrig i tvivl om, hvad man skal, og sådan der, jeg kan være midt i et eller andet, som jeg lever mig ind i, og så kan der en stemme, der siger, omkvæd, 3, 2, du ved ikke? Men, og det er, sådan, det er så lækkert, og du sagde faktisk noget, inden vi gik på. Er det dig, der siger det i den? Jeg skal næsten lige prøve. Noget af det er dig. Prøv bare at blive ved med at forklare, så Nå, men viser så lige siger til han, Lærke. lige inden vi starter, jeg tror, det var sådan helt poetisk, vi skulle på scenen der, hvor du var med. Hvor fanden var vi henne? Svendborg. Og så siger han, så er der styr på livet i 75 minutter. Og det er totalt rigtigt. Det er bare, der er 75 minutter. Nå, men der er bare sådan noget, det er bare bestemt, hvad du skal. Jeg Men jeg er tænker så også, sindssygt. Den siger altid, den ligger legit, siger den, 1, 2, 3, gå ind, 2, 3. Er det ham? Noget af Det er så mig, der har... Meget af det har jeg programmeret hjemmefra, og så noget af det gør vi jo så, når vi er ude og spille live. Ikke? Så du står... Altså, det er også sorry. Jeg troede jo ikke, du havde nogen funktion før. Altså, det er virkelig ked af at sige. Altså... Ja. Nej, det var ikke sådan en. Jeg mener bare, okay, at... Men enlighten me, please, ikke? Ja. Fordi at... Også, altså, da jeg var til koncerten første gang... Altså, så har du slet ikke registreret, at der var andre end mig. Nej, jo, gang. men mig og min veninde, der stod derinde, vi var sådan... Men laver man noget på den computer? Ja. Står man ikke bare lidt og ser sej ud? Sådan her på Facebook eller Ja, sådan. jamen det er det. Så hvad jeg har forstået nu, så laver du virkelig meget. Du laver faktisk mere, end de gør. Og så skal du også tænke over, at ja, til det kan jeg så ikke synge eller rap eller huske tekster, ikke?
Men jeg vil sige, at i forhold til, at det er nok hurtigst mig, der kan gøre, at der overhovedet ikke kommer noget lyd ud. Det han har steder. rigtig stor funktion. Ja. Jeg vil sige, han har den måske noget af verdens største Nu skal jeg funktion. vise dig, når vi spiller... hvad skal jeg vise? Børn af natten? Jeg skal lige på lyden her. Jamen, så siger den. 2, 3, 4. Sammen så sådan, at vi kan holde rytme, ikke? Kan I høre sang imens? Det er ikke noget akustisk. Det er det, vi Eller hører der der. er ikke akustisk karaoke? Og så bare høre nu. Ja, karaoke. Siger den. Verse 2, 3, 4. Så Og tæller den den ind til Anker, ikke? Og så har vi også i... Men det, og tit, jeg har virkelig meget brug for det der. Altså, nu lige den sang kan jeg godt spille i søvne. Lige den men kender jeg du. mener, tit så har jeg er meget optaget af sådan øjenkontakt med nogen, og så er jeg kravlet herned og midt i et eller andet, og så pludselig kommer der en passage, hvor jeg er sådan, hvad fanden var det nu, og hvor er jeg henne? 2, 1, 2, 3, 4. Præcis. Og så Ej, siger det er den jo sådan fedt. noget, Det er for ret eksempel. fedt. Og så breaker vi ud her. Så kan du sige... Drink. 2, 3, 4. Drums. 2, 3, 4. Ej, Og så, det er fedt. du ved, så cueer jeg drumsene ind der, og så videre, ikke? Jeg troede nemlig bare, det var den der klikker. Nej, Altså, nej. Jeg har både det der og noget backing track, og så har jeg selvfølgelig også gutterne på scenen, altså bandet har jeg også i ørerne. Ja. Og du har også en mikrofon, du kan tale til folk Ja, så har jeg live. også, jeg har en mikrofon, hvor jeg kan tale til jer, så kan jeg også have en, hvor jeg bare kan kun tale til vores lydmand, og så har jeg en, hvor jeg bare kan tale til bandet og sådan. du Ja. har jo sådan 4 Han er, hjerner han er at arbejde med. kapelmester på vores hold, ikke? Ja. Men, og det er jo, som du siger, det er jo enormt sådan sendagtigt at vide, okay, de næste 75 minutter, Ja. der er der en fucking plan. Lige Jeg skal præcis. bare gøre det der, jeg kan. Og så sådan, det kan man godt bruge flere perioder i livet, der var så struktureret som det der. Ja. Det er satme fedt, altså. Det er vildt fedt. Det er satme fedt. Ja. Nå, men speaking of at være i kontrol. Jeg tænker lige ind, at der ligger en masse sjov boks her, og det kommer vi til lige om lidt. Nu vil jeg vil lige starte blødt ud. Ja. Okay. Og det er også fordi, at jeg føler, at vi er jo stadig ved at lære hinanden at kende der. Ikke? Det er jo sådan, det er jo ikke en løgn, men det er jo sådan, vi har kun hængt ud 2 gange, inden vi begyndte at lave Lige den her præcis. podcast. Og så fandt vi ud af, at nu vil vi Nu, bare gerne være nu fucking går det gode godt. venner. Ja. Så du ved, jeg har lige lavet sådan nogle episoder. Det er nogle scenarier, det her. Ikke? Fedt. Og du skal bare sige, hvem du tror. Jeg Nå, elsker er det bedst, her. Ej, ikke? hvor er det sjovt. Nå. Og Okay. den hedder, hvem vil overleve længst? Shit. Skal du lige fortælle, Okay. da vi lavede radio Ja. i Randers, hvor fuck var vi var henne? Hvor sige, det må du lige få lov til at fortælle. Okay, det er det mest. Altså, der, Jeg får aldrig når vi lov til laver at det der jysk radio, ikke? Så er jeg jo er lidt på, radioturné. så er jeg på hjemmebane. Det er jo my people. Så, er han sådan, så står vi og laver noget interview, og så, så får Sigge et spørgsmål, der er, hvis der var krig, hvordan ville I så klare den? Altså, hvis der var krig i Danmark. Ja, selvfølgelig. Og så svarer Sigge, Nej, hvad har jeg svaret? Jeg kan ikke engang huske det. svaret, jeg tror, vi ville klare den meget godt, fordi vi viber fedt. Det har jeg ikke sagt. Jo. Hey, Du sagde, nej. Prøv, det er det ubehagelige med at have de her to. Jeg du føler, sagde at I live i faker det. radioen, vi er ret gode til at hygge os. Vi er fucking gode til at hygge os, og vi holder vibesene Prøv, gode. det jeg mente, det Også var, i krig. hvis man kom ned I i sådan en skyttegrav. Jeg har dig. det var meget mere sådan en, vi er i et sikkerhedsrum, og du skal Ja. kede dig i et år. Ja, Du okay. ved sådan- Hvorfor er vi ikke med i krigen? Jeg kan heller ikke lide, at du tager os ud. Vi er slet ikke seje soldater-typer. Vi er Ej, bare det- med det samme løbet i et beskyttelsesrum, og nu er det bare at hygge sig helt vildt. Vi vil ikke være Ægte. super gode som soldater, tror jeg. Lad mig Jo, leve vi i vil fantasi. holde vibesene kørende, mand. Og det ved vi alle sammen godt er den vigtigste kvalitet i krig. Ja, det er Det det. er at hygge Er sig. det ikke vibes? Nå. Det er vibes. Men så Ja. lad os forestille os, at vi er ude i krigen. Ja. Vi bliver tabt i skoven. Tabt. Ja, forskellige steder. Der er ikke nogen vej. Ja. er så sindssygt. Ja. Hvilket scenarie er det? Ja. I hvert fald er vi ude af lommen på en Hvem har kæmpe. tabt? Hvad sker der? Jeg forstår, hvad du mener. Det er bare her, situationen starter. Ja, ja. I er midt ude i fucking vi ingenting. er... Du er... Wow, det er aldrig sket for en voksen mand. Fuck, de her like, om man sætter så lang tid. Okay, kør. Okay, Shit. sorry, men det er sindssygt. Ja. Vi er i en skov. Ja. Vi er 3 forskellige steder i en skov. Vi har ikke hjælp for hinanden. Hvem overlever længst? Ikke. Du må godt rangere den. Du må godt rangere den. Ja, okay, jeg tror, det er bedst. Sorry. Anker nederst. Hvorfor det? Det, Jeg er lige ved Knud vores safaripark. Det gik så se dig. fint. Men du taler også om, hvordan at du bare stirrer ud af et vindue. Altså, det er jo ikke imponerende. Og bare sådan, nå, okay. Jeg tror faktisk, du har levet længst tid. Ja, det tror jeg var. Yes, tak fordi I kom. Okay. Det er meget Baseret, fedt. det er ham mand, der var ved at tage lyd af sig selv med en snus i den tidligere Okay. historie. Er du klar til næste 24 timer uden telefon? Den tror jeg, han har klaret bedst. Ja. Okay. Du havde klaret nummer 2, og du er på sidste plads. Sidste zombie
Apocalypse. Det har du sikkert læst op på, hvordan man overlever. Der er pyramiderne og næst zombie. Du klarer den bedst. Ja. Nu op med at tage det så meget selvtillid. Sorry. Du skulle sidst i kanonen. Jeg er den eneste af os, der har sådan en emergency-kasse oppe på loftet. Jeg er klar til zombie-apokalypse. Du er så klar. Zombie og Bobo. Jeg er frisk på noget samba, men zombies, det ved jeg sgu ikke helt. Er du gået i naturen? Ej, jeg er jo vokset op som spejder. Er du det? Jeg sover i telt hver sommer. Jeg elsker det Er primitive frivillig? liv. Eller Jeg er en frivillig. Jeg står i telter på min altan. Det har jeg altid gjort. Okay. Og så hygger det er jeg derude. sindssygt at sige ud. Nej, det er jo bare derhjemme. Nå, det er det der altanspejder. Nej, det er efter, jeg ikke gør det mere, jo. Bare den der... Skulle man lige løbe ind og hente en Magnum? Du siger, som om jeg skulle med sådan en survival camp. Det er jo bare... Nej. Så er man indenfor, helt indenfor. Det er ikke så primitivt. Jeg har også sådan stikkontakter derude, så det er jo ikke fordi, det er primitivt. Nej. Min idé er bare, at jeg elsker Surviving. at sove udenfor. Ja. Ja. Jeg elsker det. Jamen, det er også I hyggeligt. Kolo, der kan jeg også godt lide at være. Ej, men det er også hyggeligt, altså. Det er hyggeligt. Da jeg var lille, der sov jeg her tit på min trampolin ude i Ej, det er haven. lidt hyggeligt. Helt vildt hyggeligt. Så kunne man bare ligge og se på stjerner derude. Det kan jeg godt lide. Det kunne man... Stjerner og bats, hvad hedder de? Flagermus. Bats. Ja, Hvorfor sådan her? de var... De angriber det. man jo. kunne, nogle gange kunne man få fat i dem, hvis man havde sådan en klud med nogle sten Klud? i. Jeg føler, han er i gang med at improvisere en historie. Nej, lige hvis nu. man havde en klud med sten i, og sådan en elastik på, så hvis man kastede den op, så er de jo blinde, så de går efter sådan nogle signaler. Så dykker de sådan ned efter den. Du Så kan man driller sådan, dem. Skulle du bare slappe et bat? ja. Ja. I slap the bat. Og slap det bag. I slap. Stakkels I sov. slap the bat. Ej, jeg vil sige, Men der er det er mange, der ikke tror det, at jeg er sådan en. Men altså, mig og Patrick tager jo 2 gange om året til Sydafrika og arbejder frivilligt med dyr, hvor at jeg det har jeg legit faktisk fysisk har lort til knæene hver dag. Ja. Nå, Altså- fuck hvor sejt. Jeg elsker det, men det er bare for at sige sådan, det er sgu bare... jeg kan godt lide det. Ja. Alt, der er sådan lidt beskidt og lidt sjovt. Det er lidt fedt. Jeg elsker også. Er det vilde Patrick, dyr. der fik dig med på den, eller omvendt? Ej, det er jo faktisk en af mine yndlingshistorier. Jeg var lige blevet dumpet af, hvad jeg troede var mit livs kærlighed. Så jeg var bare den der, jeg downloader en dating-app og sådan noget, så finder jeg en fyr, den første fyr, bare sådan, wow, Patrick. Mm-hmm. Jeg nåede at swipe 1 gang, det var ham. Og på vores... Er det seriøst? Det er ikke fuldstændig- bare en fake historie for... Én gang? Det ligger faktisk ude, fordi... Swiper du én gang på en Jeg app og swipede fandt én the gang. love of your life? Og det var Det er på jo ikke- dating-appen Smitten, og de købte historien. Vi lavede et samarbejde efter, for det var sådan her, jeg skulle være fortaler for deres app, fordi jeg swipede 1 gang, Wow. og så fandt jeg mit livs kærlighed, ikke? Vi gik en tur. Sygt. Anden gang vi gik en tur, så gik vi sådan inde ved fisketåret, og så var han sådan der, vil du med til Sydafrika? Jeg var sådan der, du kunne være morder. Han har købt turen til sin ekskæreste, Nå. og så var de lige gået fra hinanden, og så var han sådan her, jeg har billetten. Nå. Den er betalt. Ej, det er en god historie. Skal du med? Og jeg kan bare huske, at jeg ringer til min far sådan rigtig sådan, jeg har mødt den her dude, jeg tager til Sydafrika i 6 uger og arbejder med løver. Wow. Så vi tog faktisk til Sydafrika sammen, lige da vi mødte hinanden. Altså, Ej, vi var hvor er det lige fedt. mødte hinanden, da vi bare tog en flyver til Sydafrika. Det lyder virkelig som en fyr, der Fucking fed måde er at starte hestehale. på. Jeg vil som far tænke, at han er hestehale. Ja. Jeg ved ikke hvorfor, men Ja. Ja. Ja, det var... Ja. Tjek lige, om han har under hatten. det lyder som en, der gør sådan her. Ja. Som han har ret stort sådan balsam-budget. Ja, Er det ikke rigtigt? kæmpe udgift. Silkeblødt, sådan mørkt. Jeg tror også, han har en manke. Ja. Har du lyst til, Lærke, altså, jeg har fandme brugt, jeg fortalte lige gutterne, fordi alle har haft lidt travlt, så jeg tog lige lidt ansvar i dag, og var sådan har skrevet rigtig meget på med hånden, Ej, det er fedt. simpelthen. Jeg kan godt lide det. Jeg håber, du kan læse det. Men har du ikke lyst til at Selvfølgelig kan jeg starte med en af dem? Jo, vi laver underrated eller overvurderet. Nå, det er fordi undervurderet eller overvurderet. Tak. Okay, undervurderet eller overvurderet? BMO. Overvurderet. Overvurderet. Stærkt overvurderet. Jeg kan ikke. Nej. Jeg kan det ikke. Nej. Du ligner typen, der vil have en Nu BMO hver skal I dag. lige høre. Det er en kæmpe ting, det er for ham. jeg vil ikke gå så langt at sige, at jeg synes, den er undervurderet. Jeg synes, den er præcis hyped, Nej, som det den er skal den ikke. være. Det, du kan være sikker på, det er, at hvis noget er overvurderet, så går det rent hjem og sige. Ja. Det kan du være sikker på. Hvis det er hypet en syg på Nørrebro, Ja, så hopper har han en i lommen. direkte i noget hype. Ja, lige præcis. Jeg har det sgu meget lækkert. Jeg kan sgu godt lige sidde catch up med en ven. Hvad fanden er det? Det har da ikke noget med en BMO at gøre. Nej, men det Jo, smager sgu over- Du kan godt, ikke hvis tage man gør patent på det her med at sludre med en kammerat, hvis du bruger noget ost. Men jeg spiser ikke ost, så jeg ved ikke... Altså, det kan godt være, det smager godt, men at sådan... Typen, der skal sige BMO. Det er det. Ikke. Det er også det. Det siger jeg jo Det- heller ikke. Det gør var du bare så lige for... meget. Men du skal også lige Nå. forklare i parentes, Hver hvad det dag. betyder, Hele som om vi ikke ved det.
DJ's, der kun spiller edits, det forstår jeg ikke. Hvad mener du? DJ's, der... Kæmpe, Sigge. Du er så meget dig selv. Ja, det er ikke dejligt. Ej, sindssygt. Der er andre Det er jo med ikke... dig, jo. Det er kun, at hun har taget 2, der måske lige er lidt meget mere end mig. Ja, så skulle du som Big Bands person nu. Jeg ved ikke, hvad Jeg ved ikke, hvad det betyder. Det er også mig, der er noget, mand. Okay, du ved, når man der er en DJ, hvor så kan man spille originalerne af sangene. Altså, det vil svare til, at jeg spillede den rigtige version af Nattog. Ja. Jeg kan også spille et remix, som der er sådan, du ved, lidt uptempo. Og det er virkelig en type, der gør det. Jeg har aldrig hørt en DJ ikke spille edits. Okay. Yes. DJ, er deres job ikke? Ellers er det jo bare en person, der sætter en playlist på. What in the specific for one person is Nej, going on? Jeg føler mig så trådt på. Det kan være, at vi skulle tage en ny. Ved du hvad, jeg tager en ny. BMO og DJ, som spiller edits. Altså, det var bare det sigvart coded. Ej, hvor var du sjov. Producer-tekst. Nej. Ej, okay. Okay. Jeg sværger, alle handler ikke om mig. Jeg har bare blandet dem på en måde. Jeg vil gerne høre, Sigge. Okay, Jeg synes, det er meget normalt inden for hiphop-verdenen, så den type, der vil sidde og lave et beat bag i, kan finde på at lægge sig producer-tag ind i starten af sangen. Når sådan Jason Derulo. That's Ja, it. ja, Men så præcis. bare med en DJ. Undervurderet. Okay, det kan du godt lide. Jeg skal da have sådan... Altså, Okay. Det er fedt. Jeg synes også, det er fedt. Ja. Skal vi satse på, at den Og- næste Ja. ikke er Det Jeg tager gjorde en mig næsten lykkelig, den Hey, det er oplevelse. så fedt. Det skal lige siges, at vi laver meget sjov, men det er jo en af mine yndlingsting i verden i hvert fald, er når Sigge er Sigge. Ja, sammen. Sammen. Det kan jeg simpelthen ikke få nok af. Det er også, med det syrede lige nu, vil jeg ikke kunne fortælle dig, om det faktisk er dig, der har været unlucky med at trække nogen, der minder om mig, eller om jeg bare sådan i min naivitet er kommet til jeg at kunne tror jo, lave. at når du er kreativ, og ligesom tænker, nu skal jeg lave noget, der alle kan være med på, så bliver det bare meget specifikt dig selv. Så tror jeg ligesom bare, det er sådan, det fungerer. At du tænker, kan jeg vide, hvad folk synes om producer tags og BMO og fixie bikes? Edits. turbusser. Den synes jeg bedre, I kan svare på. Ja, altså lige den her weekend, hvor jeg har siddet 24 timer i den der bus, der synes jeg godt nok, det er overvurderet, det må jeg sige. Det gør alt, at der er tur foran, ikke? Fordi det er jo en bus. Det er lidt jo bare en fedt. bus. Det er- Men når du skal i turbus... Jeg elsker også busser. Altså, jeg elsker at køre i bus. Ja. Turbus, det var endnu federe. Ja, ja. Ja, Jeg er glad for, at det hedder en turbus. Jeg har haft svært ved at gå ind i den, hvis det var en bus. hele holdet har Okay, jeg siger undervurderet. Jeg kan fandme godt lide turbusser. Undervurderet. overvurderet. Overvurderet for tid. Lige nu er Undervurderet. overvurderet. Det er sådan, der er Vi tager undervurderet. lige 3 hurtige. Folk, der spiller guitar til fester. Undervurderet. Overvurderet. Undervurderet. Jeg er ligeglad med jeres meninger. Det er Undervurderet, hvis de er gode. Jamen, det er fordi, du tænker, det er John Mayer, eller sådan. Du Ja, tænker, det han er tænker helt jeg. vildt Okay, fed. Ja, det tænker jeg. hey, Det er så skal jeg aldrig også John bede om Mayer. det. Er det aldrig John Det er Mayer? aldrig Det er John aldrig Mayer. John Mayer. Ej. Nå, mere John. Er I klar? Ja. Cocktailbar. Undervurderet. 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 Enig. Nice. Lav podcast med sine venner. Undervurderet. Kæmpe ting at slutte på også, den der. Ja. Det er faktisk Men det er også, Det er der er lidt også et par godt stykker gået. tilbage, ikke? Så kan vi gemme Ja. nogen til en anden Ja, ja. gang. Det kan jeg godt lide. Det er meget hyggeligt at Ej, lige det have kan jeg sådan en godt lide. humør. Skal vi to lige spille ind med det eneste, vi to har forberedt Ja. den her uge? Top Vi vil notch gerne sidde comedy, dig her i baby. midten, og Så I skal sidder ikke jeg op ved siden af til- mig. I skulle ikke Hvad- op- Hvad for en kamera er I det? skulle ikke op i køkkenet? Nej, vi gør det her. tror Okay. jeg. Fordi vi vil gerne sidde tæt på jer imens. Det er Ej, fordi, Jeg tror, jeg har brug hvad for at er kigge på den. overskriften på den her, vi har lavet her, Dan? Det Jeg kan ikke engang er- huske det. Det her er ting, der føles ulovligt, men ikke er. At sove med jeans på. At gå ud af Netto uden at købe noget. At have åbent vindue og tændt radiator. Og gå på et gulv, der lige er blevet vasket. At nyse med AirPods i. Overhale gamle mennesker på fortorvet. At være den eneste i fitness 0530. Og lægge sit sæde ned i en flyver. At dufte til benzin. Ja. Lækkert. god, ikke? Hvorfor må man det egentlig? Ja. Og tage en gratis smagsprøve, selvom man ved, man ikke kommer til at købe noget. At drikke vand fra vanen hjemme hos andre mennesker. Og bede om gratis vand på en café. At gå på en slukket rulletrappe. Og nappe servietter fra McDonald's til senere brug. Hvad skal det? At kigge direkte ind i mikrobølgeovnen, mens den kører. Som er blevet anholdt, hvis det var Jeg skal lige have ulovligt. forklaret AirPods og nyse. Har du prøvet det? Har du prøvet det? Nej. Det synes Ej, jeg synes, den er god. Det er ubehageligt. Ja, det er så ubehageligt. Det føles, Det føles meget voldsomt. Ja, Det føles okay. meget Det er fordi, der voldsomt. dannes sådan en tryk. med noise cancelling. Hvis du er sådan en noise cancel, hører telefonen ind ny, så tænker du, du ligesom bare har lavet et overgreb på omverdenen. Nå, Det er ret okay, voldsomt. på den Ja. måde. Jeg har lige brug for at prøve en ting, fordi nu produktionen sagde jo, at vi havde fået et nyt kamera, og det har jeg lige brug for at udfordre 2 mennesker i. Fordi at jeg tænker, at jeg skal simpelthen lige se, hvem der vinder en stierkonkurrence, og Lærke og Danny. Så det handler om, at man skal kigge på hinanden Ej, jeg så kan lang godt tid som lide. muligt. Jeg Man må kan- lave hoveder, Skal man må bagefter- smile.
Skal vi bagefter lege sig det samme ord? Ja. Den er fed på den der. Ja, den er jo sjov. Okay, men så Okay, går vi i køkkenet. Nu går vi i køkkenet. Okay, hvad er der noget, der her, man bare må... Er det gratis vand, eller hvad? Er det jeres vand? Ja, men det er for en fremmed Ja, men det er for en anden. Er det jeres vand, eller hvad? Det er sindssygt. Jeg kunne ikke finde ud af, hvad jeg skulle svare på det der. Det er lidt sådan psykopatagtigt. Ja, ikke? Nej, vi kan ikke lave den her, kan vi? Kan I se hinanden, når I Der står kan, sådan hvis der? vi står her. Er vi så også i kamera? Ja, det er okay, det der. Hvorfor Okay. okay. Du har mistet kontrol over dine arme, når du står sådan der? Okay. Er det sådan en... vi tæller lige ned Ja. på nu. Okay, jeg skal Okay. ind i min zone. 3, 2, 1, nu. Du kan jo ikke grine og bare ikke vise det på... Du griner, uden du viser det på dit Man må bare ansigt. ikke blinke jo. Nej, det er Nej, rigtigt. nej, må man ikke blinke? Det er god Jo, til at selvfølgelig være. må man blinke. Vi Du må konkurrerer i være hver sin ting. Ja, Okay. jeg kan mærke det er min tur. Det er først, når man begynder at grine. Sidste. Ja. 3, 2, 1, nu. Okay. Jeg Hey, føler det mig er så godt, det her. confident, indtil du kigger på mig. Ja. Okay, nu står det 1-1. Okay. Og jeg ved ikke, hvad man ikke må. Må Så man ikke afgør det. grine, eller må man ikke Du må ikke grine. Jeg må ikke grine, det er Du må det, ikke handler om. grine, ja. Okay. 3, 2, 1, nu. Okay, det var svært. Wow, Okay. hvorfor er det så svært? Det ved jeg ikke. Det ville ikke være svært, hvis det var de andre. Det er fordi, det er dig, Danny. Det tror jeg ikke på. Det er dig, Lenny. Jeg sagde Danny. Wow. Okay, nå. Jeg vil gerne lige prøve at vil spille, du med jeg på vil den gerne her, bare lige eller prøve at se, om vi kan spille sig det samme. Kender du det? Har du nogensinde prøvet at spille det, Lenny? Okay, du siger 3 ting, så får vi det Ja. ord. 3, 2, 1, nu. Citron. Hvad sagde du? Bil. Bil og citron. Okay. 3, 2, 1. Racerbane. Hvad? Brandbil. Okay, racerbane, brandbil. Yep. Easy. Okay. Ja. 3, 2, 1. Legetøj. Talladega Nights. Hvad sagde du? Hvad var det for Talladega Nights. Nej, okay, bare ærgerligt. Okay. Jeg sagde legetøj. Mm. 3, 2, 1. Will Baby Ferrell. Jesus. Vi er tæt på nu. Hey, Okay. jeg tænkte, det kunne ikke være længere væk. Nå, vi er tæt på. Vi er tæt på. Okay. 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 3, 2, 1. Step Sweet. Brothers. Det kan vi godt. Okay. 3, 2, 1. Fergie. Yes! Yes! Det er fedt. Okay, hvor mange takes var det lige? Det var sådan 7-8. Vi klarede det under 10. Ej, hvor var det, jeg blev gejstret. Okay. Ja. Hold kæft, Jeg var Lærke. bil og citron, jeg var sådan luftfrisker. Hvorfor er der ikke nogen, der siger noget? Den er Lærke, er du klar til, at vi slår lige nogle mennesker, der har hængt ud Jeg har hver aldrig dag i prøvet 3 det her år? før. Nej, okay. Vi tæller ned, og så på nu siger vi et ord. Et ord. Og så handler det om, at vi skal komme Og I må godt hen ligesom og sige... videoer, uden at sige ord. Okay. Sige... Ja, så skal vi hen og sige det samme ord på et Så tidspunkt. står Okay, er vi klar? Vi tæller ned. Ja, 3, 2, 1. Bryllup. iskaffe. Hvad sagde du? Jeg sagde bryllup. Iskaffe. Er der et fælles referencepunkt imellem iskaffe og bryllup? Okay. Okay, tæt ned. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Lærke. Okay. Bag Peters er der. Må jeg smage din Ja, det må du i hvert fald. Det er virkelig drink? god. Hold Nå, nu men kæft. nu kan vi gå tilbage til en kasse, hvis der er nogen, der vil Fedt. roaste en kasse. Sigge, Hvem vælger en du kasse? vælger en kasse. Er det mig, der vil tage en kasse? det er det. Jamen, så tager jeg lige en for... Frekvensområder. BMO'er. Nu stopper det. Vi tager for eller imod kassen. Okay? Okay. Okay, nu tager jeg lige, der ikke er sikkekode til at starte. Nej, bare kør. Jeg elsker Okay, at du se bare. det. Vi er vilde med det. Alle burde have lov til at fortælle DJ'en, hvad han spiller. For eller imod. Imod. Altså sådan tage imod bud fra publikum, eller hvad? Fik på dit eget liv. Der er en, der er det her. Jeg er imod. Ja, altså du ved, hvis der er en, der nogle gange i DJ. byen, føler folk Request. så meget berettet ud til at komme op og være sådan, Og være sådan, du må du skal spille den her spille. sang lige nu. Okay. Er du for eller imod, at folk gør det? Jeg er for, hvis det er mig, men imod, hvis det er Ja, præcis. Folk, der klapper, når flyet lander. for. Imod. For? Jeg er en klapper. Nej. Jeg er en Kunne du kæmpe finde på klapper. at klappe? Jeg klapper hver gang. Mig og min søster, vi... Nej. Er det rigtigt? Det er Nej. jeg, der starter Hele over. familien. Lærke, det her er det første gang i vores venskab, hvor jeg har det lidt svært, kan jeg mærke. Ja. Er Det er du jo her? lidt sådan en hashtag-stol, du har gang i der. Ja, det vil jeg. Det er lidt en lille... Nej, jeg synes bare, det er så cute på, at vi har sovet på det her fly. De har bare holdt sig oppe for at flyve os sikkert derhen. De har taget sig af os, og kender ikke det sådan... Okay, det kender jeg måske ikke. Når man er sådan ude og købe tøj, så skal man sådan hjem og gå modshow foran sine veninder og sådan noget. Det er ligesom, de er sikkert mega stolte af det, de lige har præsteret. Og så er der ikke nogen, der anerkender det. Fuck jer alle sammen. Okay. Jeg er overtalt, kan man. Jamen, jeg Ja, vi får Eller venner. Lærke Det er er for. fra nu af. Imod. er meget imod. Jeg blev så lidt for her. Jeg kunne godt lide, at vi Okay. også anerkendte dem. Du gider bare overhovedet ikke at lyde som en nar, fordi hun lige har solgt det som være sådan, det er de gode mennesker, der gør det. Jamen, det er det, jeg kunne mærke. Er I klar til næste? Det er okay at ghoste efter første date. For eller imod?
Det kommer an på, hvordan den er gået. Nej, stop nu, Danny. Okay, det er for... Okay, For... Det er jeg faktisk også lidt på. Jeg er fandme blevet ghostet efter mange første Guffet. dates. Guffet. Der er mange første dates. Jeg håber, du fik drinks og billeder. Nu er det ikke det der med, at der er nogen, der skal klippe det. Jeg har fandme guffet på mange første dates. Hey, we don't judge. Nej, Nej, det er nej, sindssygt, vi gør det ikke. Jeg er blevet ghostet efter mange første dates, og jeg tager det aldrig helt personligt. Nej. Så det føler jeg faktisk er lidt for... Jeg synes, det er lidt mere respekt at lige være sådan, hey, jeg er ikke interesseret. Ja, Men- enig. Men Enig. you do you. For eller imod, gå hjem fra en fest uden at sige farvel. For! Jeg har Stort aldrig for. sagt farvel. Stort før, for. når jeg er Aldrig. Kæmpe for. Irsk farvel hver gang. Irsk farvel hver gang. Hvad Det fuck ved jeg er ikke, irsk men ja. farvel? Det Irish goodbye. Er det bare en god Houdini? at sige farvel. Det er et irsk farvel. Houdini, ja. Sådan en fuld rig, der bare tøffer ned ad vejen. Nå, fordi man er for stiv. Det er bare et Okay, det The griner, Irish der kan goodbye, det. det er fandme god til. Jeg er også virkelig god til det. Ja. Folk er stoppet med at spørge nu, hvor jeg er blevet af. Det er fucking dejligt. Okay, nu kører vi lige nogle hurtige. Er I klar? Bryllupper. For. For. Woo! Dating apps. For, I guess. Ja, for. Vinterbadning. Nej, For? imod. Altså, gå hjem. Nå, Lad være. hvis man ikke putter det på Instagram. Ja, men så hvem? Men er det ikke Ej, meget en sådan, irriterende sådan type. sundt og rart? Du kan gøre så mange ting, der er sundt og rare. Der er jo ikke nogen, der vinterbader, Nå. fordi det er sundt og rart. Nej, de fleste gør det for at lægge den. For at putte det på nettet. Ja, det synes jeg. Det Jeg har virker ikke prøvet sådan. Nej, de gør det for at kunne Sindssygt fortælle, at de dem, har der gør vinterbad. Hvor Ja, man ja. det er også fint. Mark. Ja. Nå, vi har 3 tilbage på den her, så dem kommer vi i mål på. Er I klar? Ja. At kunne mute folk i virkeligheden. For. Stort for. Drømmen. Ja, det gad Det er jo Intet derfor, for. man har AirPods. Ja. Det er jo det til. Nej, det er for people pleaser til. De vil jo vide, at jeg har muted dem. jeg siger går nu. De vil jo vide, at jeg har muted dem. Ja. Så nej, det er jo vildt tarveligt. Det vil jeg aldrig gøre. Tænker du meget over, hvad folk tænker om dig? Jeg er pisseglad med, hvad folk tænker om mig. Men jeg tænker meget over at være et godt menneske. Det er Ja. Så det er sådan... flink og god. Ja. Altså, jeg tror, jeg vil synes, det var sådan... Mute. Ja, jamen, det er det, jeg mener bare. Kan du lige have din kæft i 2 sekunder? Det gør man jo ikke, selvom det er socialt Nej, aktivt. Så men vil du det- tage en time ud af dit liv, hvis du lyttede på en virkelig nederen historie, bare fordi du ikke kunne få dig selv til at sige... Det gør jeg lige Nej, nu. det har jeg også gjort. Men det er jo Det gør du lige Men- nu! Det er jo med i den podcast her. Det er jo det Nej, det gør jeg virkelig tit. Men Altså, må jeg spørge om noget? Okay. Er det ikke her, er det ikke det mute-knappen så skal kunne... Altså, du gør. ja, er det ikke det, den kan? Jo, Mute-knappen. jo, du kan Så, mute. så slipper du for det. Men hvad så, hvis de stiller spørgsmål efter til historien, så kan du ikke svare? Men de muted jo. Ja, men når de så unmute, så er Unmute de sådan, hvad synes du om min historie? Så siger du bare, ja, Så smiler den Ja. ikke. god historie. Så siger du, sådan er livet. Mm. Ja. Er det ikke rigtigt? Der er altså vildt mange sådan over. universelle svar, man That's kan give crazy, til sådan bro. ting, hvor man That's bare crazy, lavet, som om bro. man har lyttet. Tag skoene af i flyveren. Hvor? Det kommer an på, hvor lang den flyvetur er. Ja. Jeg har aldrig sko på nogen steder. Nej. Hvis det er et Puddle jumper. over 6 timer, så fair nok. Ja. Okay, jeg er også fra den. Man prøver at holde skoene på. Men Ja, det gør man. Ej, det gør man man ikke. prøver, og så prøver man også 100% at have rene strømper på, når du Ej, det tager gør op i man. Ej, flyet. det vil jeg så sige. Jeg vil sige, jeg har mindre imod en blond pige med sådan nogle lyserøde strømper, der sådan noget, tager dem af, versus Det er jo ikke strømperne, hun mig tager af. eller jer. Mm. Det er bare Hvis jeg skoene. ikke kendte jer, og så en flyver, og I to. Hvad hvis det bare... skoene Okay, af. må Jeg skal ikke bede om bare tær. Nej, Må jeg det, spille ind med, at Okay. det er en fyr, der hedder Flemming, Ja. og han gør sådan her, han gør det der med Behold- fødderne. Du kan Ja. se, han gør det Hvad der. med, Ja. hvad med en, der hedder Daniel, der ser 2. verdenskrig dokumentar for sin snusgale i halsen? Behold dem på. Nej, Altså, det han er den, der Whatever. er mest Ja, man kan jo se, Folk betaler for Man at kan se jo mine se- fødder, altså. Ja, det er det. Hvad man kan jo skal se, der at med ens fødder ikke lugter på ens hoved, du ved. Man kan jo se på vores hoveder, at det ikke er rart i en flyver. Kan man se på mit hoved, at jeg ikke har fødder, der lugter? Er det det, du Det siger? er bare Ja, male versus Altså, jeg vil female. sige, du har fødder, og du har ikke nogen sokker Nå, på ja, det nu, du og har vi har ikke faktisk lagt mærke nu, til det det. Kan I lugter lugte, eller hvad? Man kan se på mig, at en af mine fødder lugter. En af dem. One nice and one smelly. Det er sådan lidt risky. Sådan, Ja, hvilken fod får du i dag? sådan en roulette-agtig situation. Nå, det var dem. Skal vi slutte af på noget brev? Nå ja. Nej, der er brevkasse. Der er jo en brev. Det var det jo faktisk det eneste, vi virkelig lovede i afsnit 2, at vi skulle igennem. Det har været Ja. en rigtig god idé, Så synes jeg tillod mig at Er det mig? poste en, Må jeg en spille story. ind, så jeg også hjælper Jamen, lidt, og ikke bare sidder så det og der er bare, man kan åbne den, og så der er jo en flot brevkasse her, og så hvis det er til en specifik, så står ens navn på, og ellers så står der alle. Så man kan, du kan bare læse en. Kan du ikke mærke, hvor fedt det er, han tager styring på ting efter? Jamen, jeg synes, Hvis det er man så fedt. lader ting sejle nok, Ja. så pludselig så har Sigge en plan. Vi dyrker meget ikke at vide, hvor vi skal sige, om jeg har lavet reservationer til jer, fordi I to bare fucker rundt. Vi kan jo godt, vi er jo i stand til at booke en restaurant. Jo. Nej.
Mr. 5 shots of espresso. Og både sukkerfri Det og klinger med lidt sukker. hult i denne podcast, vil jeg sige. Men jeg vil sige, Men det er jeg faktisk super rigtigt. Det er det, der sker. Hvis man- Det er, hvis det bliver nok kaotisk, så bliver jeg sådan, nu kan jeg kan slet ikke. Nu laver jeg en plan. Men Men det, være i det det. har jeg virkelig stor respekt for. Ja, det er rart, ikke? Jo. Det første spørgsmål i Du kan kigge ud, hvis der står et andet navn. brevkassen, det er, hvad er det dummeste, I har gjort i en brændert? Ikke at have en. Ja, det Nå, ja. Jeg Nå, ved, du om det ikke- kan gøre. Okay, Det er men som det kan gøre. du skal nok lige... Der kommer nogen i år. I skal lige oplære mig lidt. Til dit bryllup. Ja. Jamen, Ja, det kunne godt være. er det, må jeg requeste, er det en ansigtsoperation i Korea? Ej, for eksempel? ja, ja, Det er ja. ret Har du nogensinde sindssygt. fået den historie? Det dummeste, jeg har gjort, det er at få en ansigtsoperation i Korea i en brænder. Altså, Altså, laver vi altså, sjov slet ikke Du sådan bliver noget nødt til lige... Okay, der skal lige være... Danny, han skød jo et kæmpe reality-program for Netflix i Korea, som der aldrig er kommet ud. Hvor at Danny, Hvem han var... er du? Danny, han var jo hovedpersonen i den her kæmpe mega-mansion, hvor han var sådan the western guy, der skulle... Jeg var den eneste i den serie, der ikke var koreansk. Og så er jeg til et møde et halvt år inden i Korea. Og så til det møde, der får vi så alle sammen tilbudt en gratis face surgery. Hvor jeg så pænt takker nej. Tak. Og så de sidste, dernede, der siger man ja til gaver, åbenbart. Og så får jeg så sagt nej. Altså, det er sådan lidt kulturelt. kulturen. Det er ikke så velanset at sige. Han kan slet ikke Og forstå, det er at jeg vildt ikke vil god have stil den. at få tilbudt en ansigtsoperation. Der. Og de går meget op i beauty. De er ligesom hovedstaden i verden for beauty, K-beauty. Ja, det. Så jeg siger nej, og så 5 dage i streg, så ham der Netflix-fyren, han sender en bil ud og henter mig, og så bliver jeg kørt på restaurant og bar, og han drikker mig bare stiv 5 dage i streg-agtigt. Og det er jo, yes please, I am available again tonight. Og så den anden sidste aften, der står jeg igen og siger sådan, ej, dude, jeg skal ikke, I like it the way it is, actually, og sådan noget. Og så er han sådan, yeah, but everyone else is gonna get the surgery. You're gonna look so stupid. Så er jeg sådan, already look pretty stupid. Så siger han, okay, fair nok og sådan noget. Men nu, kom lige med mig her, og så kan du gå hjem klokken 4 om morgenen og sådan noget på en klub i Seoul i Sydkorea. Og så køber han en flaske tequila, og så bare 2 shots, og så begynder han bare... Så til sidst så er jeg sådan, dude, jeg kan ikke mere. Skal vi have den der i morgen, siger han så. Så siger jeg, ja. Så går jeg i seng, vågner klokken 8 om morgenen og sådan noget, og så er der sådan, igen sådan en vogn, der skal køre mig ud til sådan en klinik. Og så, altså jeg er stadig fuld, jo. Jeg har sovet 2 timer eller sådan noget. Så kommer jeg ind på sådan en hospitalsting, og så sidder, og de snakker kun koreansk derinde. Nej. Og så er de sådan, do you know what you're gonna get? Og sådan noget. Og jeg er Det er sådan, altså sådan en bedste historie. Den er ikke engang bestemt for dig. Du skal selv sådan udvælge. Jamen, han vidste, hvad jeg skulle have ham der, og så var jeg sådan, jamen, det er noget med sådan en godt for huden-agtig noget. Og de var sådan, ja, og så var det sådan, please sign this, please sign this. Og så får jeg sådan et dokument, og så spørger jeg ham der sådan, det hele står på koreansk, så jeg sådan, hvad er det, jeg skal under på? Så siger han sådan, men det er ikke noget. Og så spørger jeg sådan en dansk agentagtig type, der er med, så siger jeg sådan, hvad er kan du hjælpe mig med at oversætte det her? Så sådan, ja, men det er bare for din egen sikkerheds skyld, så du må ikke have drukket i 3 uger op til det her. Og så... Jeg er fuld nu. Jeg er fuld Sagde lige du nu. det? Jeg drak en øl for 2 timer siden. Ej, hvor er det. Og så var jeg sådan, jeg kunne bare ikke mere. Jeg var så træt. Jeg var sådan, fuck, bare giv mig den der. Og sådan, alle er sådan, slap nu af. Og, sådan. Og så når jeg lige at spørge sådan, det her det er i juni måned, ikke? Så siger jeg, hvor lang tid går der, før jeg kan tage en? Og så siger de, 1 week. Så siger jeg, okay, sygt nok, for jeg skal til Spanien og sådan noget. Og perfekt, så går jeg ind, og så får jeg sådan noget numbing cream på. Og så bliver det hele bare, jeg kan slet ikke mærke mit hoved. Og så begynder det bare, at køre sådan en... Så begynder det bare at lugte brændt. Nej. Så kommer der sådan noget røg op, kan jeg se. Bare, det lugter bare brændt bacon. Nej, ikke hovedbacon. Så smører de sådan noget kølecreme i hele mit hoved. Og så kan jeg ikke mærke noget. Det er bare dejligt koldt og sådan noget. Så går der et kvarter, og så begynder det bare at brænde fucking voldsomt. Altså sådan, jeg når at tænke sådan, det var det med det hoved. Ja. Altså, det kommer til at se fucked ud resten af livet. Jeg har fået et eller andet koreansk, et eller andet. Jeg købte et brændsår. Jeg har købt et kæmpe brændsår. Jeg var Alt peget på undtagen brændsår. øjnene. Ja. Giv mig det brændsår, Giv mig please. det brændsår. Så har de brændt hele mit hoved af med en laser. Så hele mit hoved, altså, og jeg skulle flyve hjem dagen efter. Jeg skulle tage creme på hver kvarter. Hver kvarter skulle jeg have fugtighedscreme på, bare sådan. Og det brændte, og jeg sad under en aircondition sådan her. Der findes et billede, Lærke, og det skal du se.
Men jeg tænker, så sidder jeg og spørger, om jeg er people pleaser, og han fik en ansigtsoperation. Ja, Jeg vil ikke sige nej. Ja. Crazy. Men det var så slemt, og jeg kom hjem, og det var juni måned, og jeg var sådan, jeg kunne godt mærke, jeg kan sgu da ikke lægge mig ud i en solstråle med det her. Det begyndte at falde af, al min hud. Ej. Så jeg var sådan, så ringede jeg til en dansk klinik, og så sagde jeg, prøv at høre, jeg ved ikke, hvad jeg har fået, fordi det stod på koreansk, men hele mit hoved er blevet brændt i Korea. Og så siger de sådan, jamen det lyder som om, du har fået den her laser, og så, don't worry, det du har fået er pissegodt, altså virkelig godt for dig. Men det der med en uge, Ja. 8 måneder. En hel fucking sommer, hvor folk ringede til mig sådan, hey Danny, vi tager på stranden, og så, nå nej! Du missede 8 måneder? Ej, så da det blev vinter, så chillede jeg ud. Okay, men en sommer, det men koster en sommer, ved du, sådan ned og handle, sommer. så havde jeg en paraply på, sådan ellers ville jeg få pigmentfejl. Og ved du, hvad det værste ved det her er? Jeg har set før og efter billeder. Det er én ting, det samme hoved. Ja. Det er bare det samme hoved. Det er det helt samme hoved. Det er helt gjort. Jeg har ikke gjort No en skid. improvement Nej. at all. Nej. Just the face. Ja. Det Det er så helt sammen. Det har ikke gjort en skid. Men det er jo sikkert også noget, du skal have gjort sådan hver 6. måned for at holde det ved lige. De sagde, at 2'eren var den vigtigste. Fuck. De sagde, om et halvt år, så får du lavet 2'eren, så ser det for sygt ud. Så var jeg sådan, aldrig igen, venner. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der kan slå den Det kan man ikke konkurrere med. Der er slet ingen grund til at komme med en brænderhistorie efter det der. det er Det lige er det, Nej, jo jeg mange- vil gerne høre, om vi har lavet Og du kan få noget en ny... Jeg tror, min mest specielle, det var bare, at jeg blev så fuld, at vi tog til Malmø, og så sov jeg bare ikke. dumt. Du tænkte sådan, vi tager til Malmø. Så det er jo ikke sådan crazy. Ja, jeg synes, det er crazy. Altså, jeg har aldrig taget til Spiller Malmø, du- fordi jeg var fuld. Det synes jeg er lidt fedt. Ja, det er fandme sygt at sige den efter Dannys operation. Vi har tog til Malmø sådan noget 4:00 om morgenen. Okay, jeg havde en periode, og jeg har gjort det her nogle gange. Jeg havde en periode, hvor jeg bookede ferier i Brænderne og glemte at tage afsted. Eller sov for længe. Det er sket måske 3 gange i mit liv. Jeg havde en periode, hvor jeg lige sige, jeg gik fra at have meget lidt penge til at lige pludselig have lidt penge. Og så hver gang jeg var fuld, så var jeg bare sådan, så kan man jo bare gøre, hvad man vil. Jeg kunne ikke styre. That kind of power. Det var, hvad jeg mener. Så blev jeg ved med at stå So på min much credit! So much credit stod på min telefon. Ej, jeg kan bare fucking flyve til Men du er i Spanien. det mindste afsted. Jamen, så faldt jeg i søvn. Så vågnede jeg op. Nej, jeg gjorde det igen. Altså, det gjorde jeg, det var min ting i Nå, en periode. jeg tror, vi har ikke så meget tid med. Altså, vi Nej. skal lige igennem Ja. nogle af dem her, inden vi Det var godt skuffer spørgsmål. alle lytterne. Det var fandme griner, det der. Musical-spørgsmål tager for lang tid. Ikke? Skal vi ikke tage den næste gang? Kan I lave en sang? Ja. Nå, Sigge, Anker, Alberto og Isak? Ja, det kan vi godt. det var Altså fedt. med gutterne for Nå, hold. ja, der var Ja, en, det der kommer drømte om, 100% at til at vi ske. Jeg har jo lavet noget med gutterne. Det skal ske. Det skal vi i hvert fald. Stor fællesang. Så, Og så kan Lærke måske være med. hvis I skulle lave en sang sammen, hvad skulle den så handle om? Altså os? Ja, det må det vel være. Ja, det tænker jeg. Ej, så skulle det være kærlighed. Klart. Det skulle det. Ja, en af dem. Det kunne også være lidt spændende for dig at komme ind på det emne. Ja. Hvad er det dummeste ikke at gøre? Jamen, vi havde jo en snak her den anden dag, Anker, Ja. som var, du var stødt på hende der på nettet. Hende dame, der blev interviewet om, hvad hun fortrød, hvor hun sagde, de netter, jeg fortryder ikke nogen netter, jeg har taget ud, men de netter, jeg ikke tog ud, fortryder man, når man så bliver gammel. Ikke? Fedt. Bare sådan ting, man har sagt nej til. Mm. Ja, det er vel noget med at... Det er dumt ikke at fucking hygge sig. Ja, det er dumt ikke at hygge sig. Det er Ja, dumt lige ikke at, slip en at gang grine imellem. og give slip, og det er også, synes jeg også, den her podcast på en eller anden måde også er udtryk for, at det der med sådan, det er dumt ikke at bare tage sådan ordentligt fat om livet og sige, okay, fuck, om det ser perfekt ud eller ej, lad os bare have Det det. er bare at sige ja til alt lort. Ja, stort. Det er når du man også prøver god til, bare- Lærke. Få det ansigt, få det ansigt. Jamen, der er ingen tvivl om, at vi er rigtig gode til det, men du er virkelig også god til det. Det, Synes du? altså, det tog 20 sekunder om at, fra vi inviterede dig, 20 sekunder til du gerne vil være med. Hey, vil du bare være med hver gang? 20 sekunder. Fuck, hvor fedt, det vil jeg gerne. Jeg Altså, siger sådan, til du alle virker også- muligheder i mit liv. Du siger jeg ja skal til ikke alt miste muligt noget. Så har vi Ja. nogle lille operation. En lille... Ja. Jeg skal aldrig have en operation, det er helt sikkert. Ej, jeg Men, vil ikke tænke på det. Skal vi lige have 2 mere på den der brevkasse? Okay, Skal vi lige have ja, lidt ja, over, så ja, ved du, ja. at vi ikke har Svaret på snakket flere. nok om den? Ja. Og hvad for en? Det ved jeg ikke. Ja, dem her. Jamen, vi skal Der svare er nok på til musicalen. næste gang, så hvis du vil svare på en musical, så gør det. Det, jeg kan fortælle om det der musical, det er jo lidt underligt, at det er endt med at lave. Det er jeg er i gang med min arbejde på min anden musical. Det havde kraftet mig aldrig set komme. Men det var noget, det startede med Sebak ringede på et tidspunkt i mit liv, hvor jeg var i gang med at bruge frygtelig mange penge. Altså, jeg var taget på ferie med min familie, og alt var så dyrt. Jeg kunne huske, det var lige præcis en dag, hvor jeg tænkte sådan, hold kæft, hvor bruger jeg mange penge, når jeg bare er til, var. Ja. Sebak ringer, jeg ser lige, hvad han vil. Og så siger han, hej Anker, vi skal lave musical. Eller han siger, hej Anker, vi skal lave musical. Og så siger jeg, nå okay, og så siger han,
jamen han skal lave musikken til den der Askepot, og så er det sammen med ham, og det sammen med Andreas Sommer, og så var jeg bare sådan, say less, det var fandme hyggeligt. Ærligt, Tag mine penge. Ærligt, jeg sagde det, fordi jeg tænkte, det er et paying gig, og det bliver fedt at lave noget sammen med gutterne og sådan noget. Så var det bare så sjovt. Så det endte med at være, og så mine børn var små pigerne var små, så jeg var helt vild med sådan noget Elsa og sådan noget. Så pludselig så havde jeg bare sådan en super, egentlig overdrevet profound oplevelse, hvor jeg sad med mine børn og så alle Disney-filmene, og bare sagde, nå okay, og sådan, du ved, det forstår jeg. Så lavede vi den der musical, og så var det overdrevet sjovt. Nu er vi i gang med en, vi selv har skrevet, fordi vi har storhedsvanvid. Så sekundet, vi har prøvet noget første gang, så var det bare sådan, hvad hvis vi lavede det helt selv? Og så nu har vi skrevet en historie med en heks, der hedder Olivia. Og jeg havde aldrig set det komme, men det er fandme... Jeg glæder mig til at vise den. Det er vildt sjovt og spændende. Ja, det var det kort. Har alle sammen, har I nogle diagnoser? Jeg kigger på dig først, fordi jeg ved, du har fortalt... Jeg har mange. Ja, hvor mange hvad har du? Vil du fortælle? Jeg er meget åben omkring det. Ja. Jeg har autisme. Ja. Jeg har Aspergers, og så har jeg både infantil og atypisk autisme, hvilket er umuligt, fordi det handler om, i hvilken alder du får det udviklet. Men fordi de ikke kunne finde ud af det, gav de var dem begge to. Jeg tror, det var en fejl, for jeg burde ikke have nogen af dem. Okay. Jeg har svær OCD. Ja. Så har jeg noget, der hedder skizotypi. Ja. Og så har jeg en ikke-organisk psykose. Wow, hold da op. Udligner det hinanden? Er det sådan nærmest, at det sådan, at... Jamen sådan lidt, fordi min OCD, det er den sværeste. Hvor kommer det til udtryk? Altså, det er vitterligt sådan... Det der, jeg er på meget medicin, som gør, at den ikke kommer så meget til udtryk. Okay. Men før jeg kom på medicin, var det virkelig slemt. Altså, jeg kunne ikke gå i skole, jeg sov ikke, og sådan noget, fordi at min OCD går på tal. Så jeg skal se viseren skifte per sekund. Ja. Så jeg sad bare med et ur hele tiden og talte sekunder og sådan noget, så det var forfærdeligt. Men det udligner lidt med min autisme, fordi det gør jeg en people pleaser. Og en people pleaser kan ikke sidde på sin telefon og kigge på uret, når vi har en samtale, for eksempel. Så de diskuterede lidt. Ja. Men jeg vil så også sige, at min psykose har jeg i en meget lang proces endelig fået fjernet. Den har jeg fået fjernet, fordi at jeg fik den kun, fordi at jeg ser døde mennesker. Ja. Men jeg var ikke lige enig i den. Fordi de var sådan, du ser døde mennesker, så må du være syg i hovedet. Ja. Eller også så prøver din mormor bare at snakke til mig. Ja, okay. Altså, eller så er det noget, I ikke forstår. Det kan så på sådan en måde, hvor det ikke behøver at være så jeg elsker så slemt. Okay. Jeg synes, det er så hyggeligt. Altså, jeg synes, det er rigtig dejligt at kunne se, der går mennesker, og folk de er et andet sted nu. Jeg synes, det er så dejligt. Men jeg tager den ikke på mig som en diagnose, fordi at jeg tror på det. Når man ser det med sin egen øjne, så tror man jo på det. Ja. Selvfølgelig. Så den er fjernet. Wow. Så har jeg kun alt jer. Ser du nogen lige nu? Ikke lige nu, nej. Okay. Jeg ser det ikke så tit i... jeg ser mange mennesker, der er tilknyttet til bygninger. Klart. Så det er mere sådan... Altså, gamle hjem. Ikke gamle podcasts. Ikke gamle podcasts, nej. Det er de gamle hjem, eller også hvis der er nogen, der hænger fast på folk. Altså sådan, hvis I havde nogen, der sådan hang fast på jer. Sådan. Okay, det er meget ret at vide. Jeg ser ikke. Det har vi ikke. Nej. Ikke lige nu i hvert fald. Det vil ikke være. Har du nogensinde lavet sådan noget klaverjant arbejde så? Ja, det har jeg faktisk. Det er rigtig spændende. Ja. Men det er også meget drænende. Altså, det er hårdt. Når så bruger du, så aktiverer du det og fokuserer på det? Jeg aktiverer det, og det er sådan lige så snart man åbner, så de hænger lidt fast på ens sådan, energi. Så jeg bruger meget energi på at sådan, have dem. Og de har jo altid noget at sige. Altså nogle gange så er det sådan noget afdød kontakt. Så skal jeg jo også lytte til, hvad de vil sige til dig, og hvad de tænker på. Og jeg kan nogle gange mærke fysisk, hvordan de døde og sådan noget. Så det er sådan, det kan godt tage lidt på energien. Ja. Men jeg har heldigvis lært sådan noget. Shit, hvor spændende. Jeg elsker det. Nej, det skal vi lige... Det føler jeg slet ikke, at bare det må være en 3 minutter samtale, som vi kører nu. Det skal vi høre lidt mere om næste gang. Jeg var sammen med en, der læser sådan noget, hvor man ender med at kunne diagnostisere. Ja, en psykiater, eller? Den type jo, som er ved at uddanne sig til det. Ja. Som blev ved med at sige, at jeg havde ADHD. Og så var jeg sådan, den kan jeg da godt købe og sådan noget. Og så sagde jeg, er du ikke så at sige næste gang, jeg gør noget, der sådan, hvor du tænker, det er 100% ADHD? Og så sagde hun, jo. Jeg tror ikke 20 minutter eller sådan noget, så stod jeg, så børstede jeg tænder, og så jeg et tændt lys. Og så mens jeg børstede tænder, så ville jeg puste det der lys ud. Og så pustede jeg lyset ud, og så var det der tandbørste ned i lyset. Og så var hun sådan, ADHD. Der var den. Det er en perfekt historie at slutte på, det der. Danny, der er dum. Ja. Fucking havde guys. Jeg var fandme meget træt i dag, så men det var sindssygt, man fik energi af det her. Man blev glad af det her. Ja, det var mega hyggeligt. Ja. Hvis du også har hygget derude, så husk at like og subscribe, skriv en kommentar, fortæl dine venner, at vi findes, og så prøver vi at lave noget mere indhold. Især den er god. Fortæl dine venner, at vi findes, og din mor, og din far. Ja, skriv en diagnose i kommentarfeltet. Skriv, hvor du lytter fra, skriv din diagnose. Det er godt, sådan, hvis du har set med helt hertil, så skriv ADHD i kommentaren. Ja. Det synes tak for i dag. Tak for i dag. Vi ses, vennerne.